Substitution i heptan. Vi vil med dette forsøg undersøge heptanens fysiske egenskaber samt substitution i heptan. Substitution betyder erstatning eller udskiftning. I substitutionsreaktioner erstattes et eller flere af hydrogenatomerne med andre grundstofatomer eller grupper af atomer. Det er typisk, at det hydrogen, som fjernes, samtidig vil blive bundet til et andet grundstof. Vi vil nu gennemgå vores forsøg og vores resultater. Først hældte vi ca. 7 ml brun vand ned i et reagensglas, hvorefter vi hældte yderligere 7 ml heptan i. Man kan se på nederste billede til venstre, hvordan de to faser er adskilte. Grunden til, at brunvandet og heptan ikke blandes, skyldes, at den ene væske er polar, og den anden er upolær. Det er brunvand, som er den polare væske, og heptan, som er den upolære. Den nederste væske er brunvand, og det skyldes, at brunvand har en højere densitet, end heptan har. Efter det rystede vi vores glas, som er illustreret på midterbilledet nederst. Og på sidste billede til højre, som også er nederst, kan man se, hvordan væskerne er blevet forholdsvis blandet. Og det skyldes altså, at brun, som tidligere sagt, er upolær, hvilket heptan også er. Og så brun vil ligesom blive overført til heptan, efter vi har rystet væskeblandingen. Nu da brunvandet er delt op i brun og vand, ses det, at vand nu ligger sig nederst, da det har en højere densitet end brun og heptan. Herefter tog vi så vores reagensglas over projektoren i ca. 4 minutter, det I ser på midterste billede, indtil fasen med brun og heptan var blevet gennemsigtig. Og det er så det, som vi kan se på billedet til højre. Det er farveskift, som indikerer, at der er sket en reaktion. Og reaktionsligningen mellem heptan og dibrun vil blive til C7H16 plus Br2, og det giver C7H15 Br plus HBr. Der er altså sket en substitutionsreaktion her, og det skyldes, at H-atomet er blevet overført til et brun, og et brun er blevet overført til et carbon og hydrogen. Der er altså atomer, som er blevet byttet ud med hinanden, hvilket vi som tidligere sagde, indikerer en substitutionsreaktion. Derefter adskilte vi heptan og vandfasen i 2 reagensglas ved at bruge en pipette, som ses på billedet til venstre. Vi målte vandfasens pH-værdi med et pH-papir og fik en pH-værdi på 1, hvilket er en syre, som ses på billedet. Når hydrogenbromid HBr opløses i vand, dannes der brun brintsyre. Dette er en stærk syre, som der reagerer fuldstændigt med vand. Dette ses på det viste reaktionsskema. Reaktionsskemaet lyder: HBr plus H2O bliver til H3O plus Br minus. H er altså blevet overført fra hydrogenbromid, og der dannes oxonium samt brun. Derefter tilsætter vi et par dråber sølvnitrat til opløsningen, som ses på billedet, hvilket resulterede i et mælkehvidt bundfald, som man kan se på det nederste billede i midten. Bundfaldet skyldes, at Br- reagerer med Ag+. Altså Br- plus Ag+ bliver til AgBr. Der er her tale om en fældingsreaktion, hvilket indikeres af det hvide bundfald, som kommer grundet, at man blandede 2 klare opløsninger og fået et mælkehvidt blanding. Der er altså sket en fældingsreaktion. Vi har dermed påvist, at der var Br- i vandfasen, og at det samtidig er en sur opløsning. Og nu til heptanfasen. Vi tog ca. 1 ml natriumhydroxid på 0,01 molar. Til dette tilsatte vi 1-2 dråber phenolphthalein. Denne indikator er farveløs ved pH under 8,2 og pink ved pH over 10. Imellem 8,2 og 10 vil farven blive mere og mere pink, alt efter hvor tæt pH er på 10. At farven skifter skyldes, at der dannes flere pinke phenolphthalein-ioner. NaOH er en base, og lige netop derfor bliver blandingen pink, hvilket ses på det øverste billede her. Vi blandede heptanfasen ned i natriumhydroxid og rystede den. Det kan på billedet ses, at opløsningen blev svagt gennemsigtig. Grunden til dette farveskift er, at OH reagerer med heptanfasen, hvilket ses på det viste reaktionsskema. Her ses heptanfasen, her ses OH. OH går altså ind og bytter plads med Br
og der er dermed tale om en substitutionsreaktion. Herefter adskilte vi heptan og vandfasen og tilsatte nogle dråber sølvnitrat opløsning til vandfasen, hvilket resulterede i et mælkehvidt bundfald, som ses på nederste billede. Bundfaldet skyldes, at Br- reagerer med Ag+ og danner AgBr. På den måde havde vi påvist, at der var Br- i vandfasen. At vi har påvist det betyder, at hvis der ikke havde været Br- til stede i vandfasen, ville der ikke være kommet noget bundfald, da Ag+ så ikke havde noget at reagere med. Altså kan vi konkludere, at der har været Br- til stede i vandfasen, da der er kommet bundfald, hvilket kun kan ske, når der både er Ag+ og Br- til stede, da de så reagerer med hinanden. Det er altså bundfaldet, som indikerer reaktionen.